Så begynder det jo ligesom at snærpe lidt sammen, fordi nu er det hold nummer 9, der skal til at starte på banen. Så skal vi måske være lidt varsomme, fordi det er det lille lyntog. Og Charlotte kom igennem på en tid, der hed 40:39. Skal vi så lige have Julie ind her? Og vi skal jo ikke lægge pres på nogen. Hverken fører eller noget. Men indtil videre, så er det hold nummer 3, der fører jo. Og det er de der HH-bobler. En ledning, der er meget lang. Marianne kom ind på en tid, der hed 42:34. Eva er jo en af dem, vi har store forventninger til, der kommer hurtigt og sikkert igennem. Vi ved jo, hun har præsenteret Danmark tidligere. Der var desværre en lille fejl dernede. Men og en mere. Ja, det er skidt, det er jo stærkt.